Det er smukt, Viggo. Og interessant. Det er ligesom paradisets have. Pas på, Hans. Adam røg også ud af paradisets have. Nu må vi så se, hvordan det går i aften med Nybølnæs. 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 Ja. Nybølnæs. Nu skal I ikke have tøjet op i lejren. Nej, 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 nej. Gør nu som jeg siger. Tag tøjet med over til Holms på Forholmen. Ja. Men hvordan vil I komme derover? Ja, det kan du bare lade os om. Vi kommer. Stå på det. Ja.